4 cm høje. I 2009 var de et par millimeter mindre. 180,2 cm. Forskerne mener nu, at vi ikke bliver større. I 1817 blev minimumshøjden for Livgarden sat op til 175 cm. Og her, et par hundrede år senere, så gælder den højde stadig for de nye gardere. Nummer 21. Hvis du smider skoene og hatten... Efter mange år, hvor danskernes gennemsnitshøjde bare er steget og steget, så bliver vi åbenbart ikke højere. Nummer 9. Her på Institut for Human Ernæring har de en god forklaring på, hvorfor gennemsnitshøjden ikke længere er stigende. Det er fordi, vi har gode, optimale forhold. Vi har få infektionssygdomme tidlig i livet. Vi har god ernæring tidlig i livet. Og derfor er levevilkårene bedre. Og så har vi nået det, genetikken ligesom siger, vi kan i højden. Andre lande sakker stadig bagud. Det er Portugal, Spanien, Italien, så kommer Frankrig, primært på grund af livsvilkår. Umiddelbart er der intet, der tyder på, at gennemsnitshøjden igen vil stige. Jeg tror ikke, den vil stige. Jeg tror, at det, man har nået, det er potentialet, hvis man har optimale forhold. Tilbage på kasernen i Høvelte. Dagens session er ved at være slut. Højde og drøjde er noteret. Der mangler bare lige et enkelt tal. 4.482. Det er perfekt. De højeste europæere, det er hollænderne, og de har en gennemsnitshøjde på 181,5 cm, 1,5 cm over vores danske gennemsnit.